Herefter har vi en rigtig stor battle, hvor i den ene side har vi Pelle Gøb. Han skal så møde en homie, der vender tilbage til battle rap efter mange års pause. Han hedder Michael, han er også kendt som Jøde. Skal vi ikke prøve at gå i gang med den der teamkamp så? Ja. Kan vi lige få rapper ind på scenen en gang? Det er Eko og ham Johnny der fra Jørgen. Ja, skal vi have en nedsætning fra Steffen? Det er der for Steffen fra Wuhan. Han har så mange fans på Facebook, og han siger han ikke så. Han siger han ikke så. Ja, kan vi få en nedsætning? Og bare i sej. 5, 4, 3, 2, 1. Rap Slam Battles nummer 9. Vi er tilbage, og solen skinner om sider. Hvad så, Roskilde? Vi elsker Roskilde publikum, det går helt over. På min venstre side, som så vanligt, præsenterer dig selv. Steffen fra What? Hold da kæft, hvor er det varmt, og hvis ikke en af er fucking stressende, så er det ikke en skid løgn. Husk på hånden, Mads Bukvald, Aarhus Bryghus, ellers havde vi ikke en skid at køre rundt i og opleve for lækker gang, nu er derude, han er for sej. Han har givet os en bil. Det er fucking Aarhus. Lad os gøre Aarhus Bryghus. Se det. Der bliver kort.dk på vores ASB, det har jeg engang fået på i hovedet i dag. Så er der greenace.com på noget rigtig fedt svensk streetwear. På min venstre side, vores co-host i dag, præsenterer dig selv. Kjør, Klaas, Lars virkelig tussegamle. Hvad så, Roskilde? Hvis I er nogen, der rap Slam Battles, så klap som Steffen for Watts. Helt sikkert. Bare kom tættere på, at jeg sidder nede, så vi skal ikke længere derhen. Så bare kom tættere på, Ja, så skal vi have præsenteret rapperne. Og den går sådan her. Rapper på min venstre hånd. Præsenter dig selv. Eko. Mic check, info. Eko, A to the C. You the strugglers. Vesterbro, motherfuckers. Vester! Rapper på min højre hånd. Præsenter dig selv. Ja, Johnny G fra Jørgen. Håber I glad for at se mig. Yeah. Vi har fundet ud af, det meget hardcore døde lagt måde, at Eko starter. Du har 2,5 minutter. Er du klar? Jeg er klar. Er publikum klar? Værsgo. Mød Johnny G. Kendt fra MC's Fight Night, hvor mange synes han var god. For Johnny formåede på et sygeligt niveau at bygge en bro med en freestyle. Skrevet med tekster, hvor ikke jeg kan få dem til at flyve op af stolen, hvis jeg tæmmer som stereotypen på en jysk idiot. Og år efter år bliver han hyldet på Jørgens Torv som byens ikon, da han vendte stolt hjem og sagde, godt nok vandt jeg ikke den gyldne mikrofon, men se! Jeg blev på ny nummer 2! Og jeg kunne også skrive 3 rundt om, at du aldrig har freestylet det eneste ord. Men i dag tager jeg backstage til et dybere niveau. Går helt ind som en gynekolog og giver Jan Florian og manden bag Johnny Gade og hans alt overskyggende passion. For det her, der kommer nu det rigtig fucked. Men I kan selv gå ind på fugle og natur.dk og tjekke Johnny Gades profil ud, hvis I ikke tror det. For fanden er den på 2 fucking klik på Google, for jeg fandt ud af, at Johnny Gade fra Jørgen er vild med at kigge på fugle. Motherfucker! Typ der elsker at snige sig ind på en enig due, og så bare sådan virkelig skole. Og lige siden vi i skole har du elsket at ligge med hele turen. De kigger til lige over 19.000 i en lille mose, og med dit fagge blik sikkert ligge nok på diskussion med hardreng. Jeg vil våge min sidste krone og min forlovede sidste krone på, at det der, det er Moe og ikke et Ole. Og jeg ved, at det sig Johnny, sig, en glentefald. Nu, du ved sgu da godt, der ikke er glenter på Vestjylland. Da jeg var 8, så brugte jeg dine penge på slot size. Da du var 8, brugte jeg dine penge på negleklipper, så du kunne lave fuglekvæv ud af dine tårnegle. Da jeg var 10, ville jeg gerne være cool, så jeg lærte mig selv, hvordan man viste håndtegn. Da du var 10, ville du gerne være fugl, så du lærte dig selv, hvordan man spiste skovsnegle. Da jeg var 12, kunne jeg lære folk, der spiller til et billede af Postspice. Og da du var 12, var din mor ligesom, Johnny, jeg har lige hentet fugleleksikonet på dit værelse. Jeg kan simpelthen ikke forstå, hvorfor siden i tister sådan, når jeg står op med dig sommerhejl.
Jack. Hvor du knækkede dagen, men det er altid var temmelig plat. Som sjælen på lat, emne rapper på hemmeligt slat. Det kære der etnisk og dansk, og gør jeg temmelig grim. Og så klemmer de mennesker, der med dig, du ender som mester med glemmer essensen af, hvorfor jeg endte som champ. Vis mig en tekst, som jeg kan. Vis mig så der lidt ekstravagant. Vis mig noget nyt, Johnny. Sig noget nyt, Johnny. Vis mig du bedst til et land. Vis mig præcis, hvorfor jeg ikke fortjener min plads. For min pointe er, at de skulle blive alle lidt bedre, til du skal bære min klæder i det hals. Men fucking til at vi begge til plads. Når jeg får næsen af alle, finder dit næsen så hæftigt et knald, du bliver hentet med faldt. Titelkamp! Ingen fucking kanaler på scenen, og der er nok! Titelkamp, runde nummer 1. Johnny G, 2,5 minut. Værsgo. Ja. Så du er sådan en... Jeg er med i et crew, der hedder Strugglers. Så hver dag er en kamp for at holde sig levende. Rapper. Sådan en... Jeg bor i Københavns rigmandskvarter, men hver dag er stadigvæk en kamp for overlevelse. Rapper. For du har sikkert en planfader og en sponsorfamilie, der skriver til dig. Og for at komme ind til den nærmeste brønd, skal du gå 27 kilometer. Ubehageligt. Og når vi endelig kommer hen til brønden, er der sikkert mudder, kolera og SARS i vandet. Han kunne også bare bruge vandhanen, men han er en struggler, det lyder mere barsk det andet. Og så ligger han helt udvalget ved brønden. Og det eneste han kan se er løver, tiger og en enkelt modig rev. Så ikke er det virkelighed, men for os andre er det bare zoologisk have. Han sender tegninger til Røde Kors, hvor han maler sin alder og sit navn. Sender billeder af sin landsby, det som vi andre taler København. Og selvom han bor der, er hans t-shirt hullet og hans bukser er lappen med sekundling. Og folk slår ham med aviser, for han har fluer siddende i en mundvil. Så når TV3 holder indsamlingsprogram, donerer vi alle sammen 100 kroner ved hjælp af sms'er. Ego, han ringer ind til showet og siger, tak skæbne, egentlig er der nogen, der vil hjælpe mig. Så han er en struggler. Han har det hårdt, en fucking krigsofrene fra Palæstina. Han har det så hårdt, han snart bliver adopteret af Brad Pitt og Angelina. Han er en struggler. Men på den anden side er han en snobbet rigmandssøn, der aldrig har oplevet en skilsmisse. Så et eller andet sted tror jeg, han har en lille bitte identitetskrise. Jeg mener, jeg ved godt, jeg er en fuglenørd fra Jørgen, der ikke engang tager stoffer. Jeg var en fucking Mario Kart hustler, Magic Kart hustler, spiller de op for at klare bosser og slagt monster. Men jeg fatter ikke, at når ens far er doktor, og man har en butler, hvordan fuck kommer man så frem til konklusionen, jeg er en struggler? Og jeg spurgte Anders Fogh, om han havde talent, og han sagde, nej, vi skal ikke lade os tage med næsen. Så spurgte jeg Bruder, og han sagde, de har så retardation. Og så spurgte jeg hjemme på, om jeg behøvede at forberede mig, for jeg var bange for, at jeg var sådan vildt dygtig. Men han sagde, nej, lige mig fuldstændig ligegyldigt. Og så spurgte jeg med ud for kongen der ryggen og pankendte ham, og han sagde, jeg er lidt ligesom min bittebror. Men første gang jeg så ham, der sagde han ikke et ord, men så tog han mig på røven og sagde, min pik er ord. Jeg vil lave vores videre! Værsgo! Yeah. Da jeg tjente min første klog, sparede du op til din første klog. For du er fra Nordjylland, hvor børn ikke kender til Bjørnborg og Mads Nørgaard og lad os sige, den der krig derovre, er deres eneste lørdag sjov. Men Johnny vil ikke forstå dem, har altid større behov, og han ved, at han kun har et skud, en mulighed til at råbe alt, hvad han nogensinde har ønsket sig. Et moment. Vil han fange det, eller undgå at gribe det, før det går? Look, hans hænder sveder, kalde knæ, børne, sår, der sovs på en sovs fra i går. Nørdet hår, han er skarp, men umiddelbart virker han mørker hår som en boss. Men han bliver ved at spørge, hvornår de forstår ham. Han går langs Jørgensår, føler sig for fuld, men venter på, de først forstår. Han gør det hårdt, han er ikke den største klovn, for han brygger på det bedste hit i 40 år. Og det går, jeg tager på Arneborg i den mørke. Og du må ikke være med, før du får lov. Og nogen af vores mener, at det med fuglen er... Se, Johnny. Se. En sjælvåg. Nu, du ved sgu da godt, der ikke er våger i Roskilde-området ved eftermiddagstid, og der er et lavtryk på vej vestpå. Og i debatten mod Daniel sagde du, at du var cool som køl i tasken, og laid back som møbelhandlen.
Det var et rigtig flot forsøg med salten. Desværre må jeg meddele, at du skylder 100 fantasillioner i jern fucking hvor fedt som bøsse rapper bøde i kassen. Og hvis du overartikulerer, bliver det bare som du siger. Tager jeg det her. Orange er 4. Hvis du melder så kraftigt, at du bare ikke kan klare det mere, så får du et billede af, hvor fucking irriterende det lyder, og hvor meget det bræt distraherer. For jeg kan lige se på mig, hvordan du sidder og sammensætter dine sekvenser som, hvis du ligger trykket rigtigt, kraftigt lige der. Men ikke de så forstår, jeg rimer, og så klapper lidt mere. Men det virker bare desperat, som om du kun lige knap balancerer. Du som barnet, der skriger, far, se nu her. Jeg har regnet ud af 2. Plus 2, det er faktisk af 4. Og det understreger kun, at vi ikke har de samme værdier. For mig er det en selvfølge. Har rimelig træt for første gang, jeg havde kontakt med papiret. Så hver gang du sammensætter en serie og får det til at fremstå som det er det skarpeste lige, du nogle gange har leveret, så understreger det kun, at du er lyser fra mit niveau. Og den distance forbliver. Du er så stort et pigface, at du har pukkesår i panden. Men hey, du er så for fanden. Min pointe er bare, at du burde droppe rappen og team op med dine 2 største idoler. Fugle, Dover, 18. Tid! Ja. Værsgo. Ja, jeg siger lige, hvad jeg har lyst til. Han kaldte mig uopfindsom, og sekundet efter, der kaldte han mig bøsse. Så jeg siger, hvor er Esben Kutzer henne? Hvor er Esben Kutzer? Han kan lige så komme frem. Jeg ved, jeg er med i et lille popprogram, hvor det skal forestille en konkurrent i en boksekamp, hvor ikke klokker rand fra Notre Dame, der bliver slagtet som et offerlam. Så fucking rand. Og man, fuck strugglers. Nej, vent, endnu bedre. Fuck MC Olli. Det kan jeg sgu sige kort og kontant. For jeg kunne lige forestille mig Fight Nights pressemeddelelse året han vandt. Ja, der var ikke så mange tilmeldte til Fight Night i år, og vi beklager, men vi garanterer, at der er masser af kamp imellem Olli og de 3 lydmænd, vi bliver nødt til at bruge som deltager. Ja, Olli var selvfølgelig dybt uenig og sagde, der var rigtig højt niveau, og der blev sagt de vildeste ting. Men jeg ved ikke, hvad han bilder sig ind. Der var så lidt tilmeldt, at DJ'en på et tidspunkt var favorit til at vinde. Jeg freestyler. Tom med de hænder. Fordi jeg havde jeg med feste. Tillykke, Olli, du blandt de 16 bedste. Sidst jeg var med i Fight Night, tror jeg faktisk, jeg slog Olli 3-0 i en 8. finale. Så man skulle tro, at vi ville have mig med i strugglers, for folk de vil betale for en deroppe på Pinsdal. Men bare fordi jeg ikke har folk fuck mig op af nagen, og ikke har haft flere kød i kæften end en voksen kannibal, og ikke sutter kop på alt og alle, er jeg åbenbart ikke det, man kalder struggler-materiale. Med Olli, hvor han siger, det hele det var så herrenemt. Vi er begge rap champions, og det er på Chase. Og alt de rører vil blive en succes på grund af vores talent. Men jeg lige synes så bare ikke, du kan være bekendt. For hvis alt du rører vil blive en succes, hvornår bliver Ollis underliv så verdenskendt? Jeg har set, hvordan I to streaker til hinanden. Den der lidt pinlige øjenkontakt, du får mig en af jer spiser en banan. Og du har nok lagt remix til Olli. Som tider, kan du få den i din skider. Okay, det var pænt nasty, men tilbuddet står stadig. Jeg ved, han er en fucking hemmelig elsker, men jeg ved ikke, om han tænder på rigmandslønnen, der vil stemme på Venstre og aldrig har glemt sine lektier. Eller struggleren, der bare vil tjene lidt ekstra. Penge sædler, ved at gå i seng med mennesker, der vil gennemknæppe dig med en elektrisk blender. Så der flyver ekstra mængder ud over dine mælketænder. De vil både tæske og kvæle dig med dine sengetæpper. Behandle dig som en hund og sige, boom, ja, der vil du hen og lægge dig. Ja, du er fucking sjov, som jeg siger. Det er ikke fordi, du virkelig er dårlig. Men hvem er det, du batser? Er det Ego, eller er det Olli? Og jeg har snakket så meget fugle, men jeg vil gerne lige dele en anden ting. Hold kæft, hvor du ligner en fisk i dit ansigt. Og jeg er ikke hater, jeg synes det er virkelig fantastisk. For I kan stå og sige til hvad, og han er noget af det grimmeste, jeg nogensinde har set. Og så mener det oprigtigt. Jeg mener, prøv at se på de øjne. Er jeg den eneste, der synes, det kan virke lidt skræmmende? Du har set sådan ud, siden din yndlingskigger den brændte, og du blev smittet med tanken om, at du skulle være den vildeste i branchen til bare sådan at kigge fra distance. Er der nogen, der har glemt en buktalerdukke, der tripper på svampe? Jeg mener, hvis man ser bort fra højde, hudfarver og hårgrænse, så ligner du bare fande. Og ude backstage, så var han sådan, hey, jeg skal på en stilekonkurrence. Men efter 6 sekunder var jeg sådan lidt, giv mig nu en chance. Og det er som om, du ikke virker i balance for... Kom, se Sonny, se,
En havmål. Nej, undskyld, ikke fejl. Jeg har glemt, du ikke tænder på fugle uden en stram mås. Men mindre det fremgås. Så Johnny, stop med at stikke din pik i fugle. Du forkorter dem. Jeg mener, kraven er begyndt at gøre krav på, at du forkorter dem. Duen siger, det er kur, for du sårer dem. Kraven synes, du rager for hårdt på dem. Skade for skade af, du ordner dem. Storken er træt af, du stalker dem. Og jeg er så træt af dit fucking fiskefæs. Dit fiskemund, dit fiskenæs, dit fiskehår, dit fiskekæg, dit fiskelæg, dit fiskeskæg, dit fiskehoved, fiskeblod, fiskefod, dit fiskelæg, dit fiskeknæ. Jeg kunne blive ved, men det er måske ikke så skægt. Hvad er der til gengæld er fucking sjovt? Jeg hvorfor er folk altså vildt betaget over din billigt skrevet tema præget freestyle runder som bare staker med en filmpoleret renfacade. Og jeg har lige ramt om en helt beskade ting som ingen har set billedet. Du er ikke det mindste gade, du er bare endnu en fisk i havet. Så jeg får aldrig titlen taget i en selv en vildt lille spade. Du kan højst frem med en mindeklæde, hvor der fint så skrevet. Johnny G var ikke til at redde, da han var en sidste kiggerbedst spillet og serveret som mindemad. Middagsmad for en af de fineste i fred, så bil i fred. Men selvom du ikke går frem med hverken Fight Night-titlen eller Rapslang-titlen, så må du ikke blive vred. For du må huske, at du altid kan kigge op til dine venner i piletræet og smile glad. Men du er en fugl i hånden er bedre end 10 på taget. Johnny, værsgo. Jeg er bedre end 10 på taget. Og Roskilde var fuldstændig lige glad. Ego har hoppet ud fra et højhus og er desværre bortgået. Men flere vidner kan bekræfte, at der heldigvis ikke skete noget med fortoget. Og Struckers afviser dødsfaldet og siger, at det kun var et fortrykket ribben og en ankel, der var svagt på studiet, og kan konstatere, at de fortsat er 139 rapper i klubben. Og når de optræder, kører de på 139 af de sygeste studier. Topfarten er 44 ifølge Egos cykelcomputer. Og de har hver især en lille bumpersticker, hvor der står, what's up, my nigga? Når folk spørger, hvordan de kan være så mange studer på kørebanen, kigger I bare på dem med et smil. Og så siger, jamen det har vi altid, også når vi kører bil. Men jeg synes, det er virkelig dårlig stil. Monte Carlo og Balthazar, de har startet en gruppe, der hedder Rimeligheden. De der trackstedløser, der går lige i skeden, begynder sådan at kilde for neden. Men den med Ego og Olli, de bliver overset hele tiden. Så jeg laver deres egen gruppe, der hedder Urimeligheden. Det er en gruppe, hvor man kun må være med som en lesber. Og hvis man er virkelig glad for hinanden, og jeres første single skal hedde så for satan, nu i safthusen på spanden. Jo, jeg gør det for en anden. Og jeg vil ellers kigge den her magiske. Hans rigtige kunstnernavn er jo faktisk Ego, men han kunne ikke stave til det. Så han blev lovet af hele sin nabolag, og tredje af holdt en stav i dag. Stod foran sin klasse og sagde, at det første bogstav i ordet Canada, det må sgu nok være et snabelag. Så den her indholdsbevægelse er slet ikke så ufattelig god. Så du kan se det med tro, du skal tage det med ro. For du kan ikke bruge din plastiske ro, når vi rapper niveau, hvor der revet i to. Og apropos, jeg har slået både Monte Carlo, Balthazar, Ego, pisset, jeg har slået hele mit crew. Jeg har dræbt så mange digter, I betaler jer de føde på Eders klub. Og I har fortjent at være her for først. Så tager jeg Roskilde billetten fra jer. Så finder jeg den lemme flyer, så river jeg hele fucking teltet fra jer. Så kommer jeg tilbage, så tager jeg Rapsland kæden fra jer. Så håber jeg Olli vinder Fight Night, så jeg kan stille op næste år. Og så tager jeg også det motherfucking bælte fra jer. Var det tid? Var det tid? Ja. Er du færdig, Johnny? Jeg tror, der er gået 2 sekunder mere. Roskilde, lav noget larm for den her fucking titelkamp! Jeg vil ikke se dig. Ja. Okay, man. Vi har lige haft en titelkamp. Vi har fundet en vinder. Med dommerstemmen 3-0. Vi har en ny Rapslang champion, Johnny G. Roskilde, lav noget larm for os. Vi starter nu ST Ego. Og lav noget larm for vores nye
godt være med lille, men den var fuldstændig dyr. Og så har man tænkt sig at lave den. Det er faktisk godt sige, at jeg faktisk skylder til Skotland, fordi de faktisk er bedste til at fyre alle sammen. Så de gør der sikkert de super kreative, og ja, I er jo nok alle sammen herovre fra jer fra Jørgen, så der er ikke så meget til fælles. Men tusind tak, fordi I hævde på mig. Tak for i dag. I har sagt til dem, at de betaler. For det hurtige er, at der var nu, der var her i går. Suræpris og Balthasar skal mødes i Aarhus i september. I den finale, hvor vinderen skal møde Johnny G til december i København om tingene. Ja. Har vi DJ? Ikke en DJ, når der kommer en bandskift. Det er okay. Jeg kan ikke sige, hvem der er dommer. Hvis I gider, så tænker jeg, at vi skal det her og 40 andre bands på Giv Peter noget mere på Facebook. Like. Fortæl om dommer. Sig, hvem der er dommer. Vi har nogle dommer også. Den ene dommer, han står herovre. Han er en særdeles pæn mand. Lav en alarm for hiphop-anmelderen Jeppe Bareslund. Vi har en anden dommer. Han står derovre med det røde hår. Han er mega battle. Han har en battle blog, der hedder Bare Battles. Han hedder Morten VH. Og sidst men ikke mindst, I kender ham, hvis I er født før 90'erne. Han hedder Peter. Han er en hjemmefødt hiphop-guru. Peter Pizza. Den 28. september vender han tilbage og får sig en aktiv battle rap karriere. Også han skal møde en pæn ung mand, der hedder Lowe. Du sidder derovre. Kender I Daniel eller Lowe? Vi ses. Alle kællinger ligner Lowe. Altså, det er helt fra begyndelsen på. Det gjorde du også sidst, så du kommer ikke hjem. Nej, jeg kan ikke bruge alt med materiale. Bare hjem til listen. Nej, den anden på det her i den der. Ja. Vi har lige nogle hvad jeg siger. Jeg vil snakke med. Ja, kan I høre mig? Jo, min tænker, om den virker. Den nye Johnny Hæft i regionen plejer ude. Den nye i 9. Den nye i 9. Den hedder Den Fede. Den Fede. Hør I det? Johnny Hæft i regionen. Den nye i 9. Reglen den her battle er, at i de første 2 runder må de gå helt op til 3 minutter i forhold til de første 2,5, som normalt regler går ud på. Og i sidste runde har de insisteret på, at de vil have uendelig tid, så vi slutter, når vi slutter. Lad os lave for uendelige runder! Det er meget lige. Vi vil sige om 25, så jeg håber, det bliver... 25? Jeg har i hvert fald heldig. Okay, så går vi af, når det går af. Jeg har noget mere i det. Countdown, så. Stille og roligt. 5, 4, 3, 2, 1. Nej, det skal komme. Rap Slam Bands nummer 9, vi er tilbage igen. Jeg kan se solen bag den der sky. Hvad så, Roskilde? Som så vanligt har jeg min homie på højre side. Præsentere dig selv. Steffen fra Watch.dk tilbage på fuld udvikling snart. Jeg ved Watch.dk. Min hund Maddie fra Word on the Street. Jeppe Bareslund, vi er der alle sammen. Jeg har glædet mig så meget til det her. Det er helt utroligt. Så nu skal jeg bruge det i jeres tid. Det her er et af de største øjeblikke. Nej, er du færdig? 3days.com for noget fedt streetwear, eller Core.dk for noget RSB-gear, og så skal vi i gang med de største fucking battles, vi nogensinde har på kortet. Lad os fucking komme i gang. Giv nok, Roskilde! Vi har en co-host på venstre side. Kom frem og præsentere dig selv. Sure. Klaas Lars virkelig tusse gammel. Roskilde, hvis I kunne tænke jer at se stemmen på vores battle, så lav noget fucking larm! Ja. Hvad fuck skulle han battle sådan en lille... Nej! Rapper på min venstre side, præsentér dig selv. Hvor jeg flytter mere monitor. Styrer på bilen som en fjord i bil, der kan skyde med ild, og en ikke det betyder at grill. Så er der nogen, der har bestilt en kylling med det hele. Jo, DJ Blue ikke går out. Det kommer out. Fuck det. Lad nu larm, Roskilde!
Hjælper på min højre hånd. Præsenter dig selv. Den 9. kamp af den nye Pladsenkamp i Herstjern. Karakterhed! Den føde! Hvad så, Pille den Løde? Skal vi til at give den gas, eller hvad? Nej, det hedder du ikke længere. Du er heller ikke jyde længere. Din runde er ikke startet. Jo, Pille! Jeg må alarm! Vi har fundet ud af, at Pille den starter. Pille! Halløj! Værsgo! Er I klar? Jeg har brugt dagen på at sparke dette års Roskilde i gang ved at konsumere en helt ramme lunkende dåse pilsner ind i varmen, drukket ren hospitalsprit og spist cirka 10 gram psilocybinsvamp, taget en halv meter lang banemøjt ved skidamp, og som prikken over ild brændt mine endorfiner sammen ved at stå og snitte damp direkte fra i benzinslangen. Stop, vent. Før nogen af jer tænker, det der er noget vis at sige. Hvad sker der lige for ham? Jeg er helt ærlig, jeg troede det her var et familiearrangement. Skal I vide, jeg har flere promiller fra at være lige så lam som Michael Jøden her, da han dømte min titelkamp. Jo. Men selvom du var dommer i den og ikke stemte på mig, og det her tager ud i dag for mit vedkommende bliver let som en leg, skal du vide, at det alligevel er en kæmpe ære at battle mod en dansk rap-legende som dig. Hold i hjertet, Ole. Vel er det ej! For nu ikke en legende, du er medieliderlig, semikendt. Se mig lige, så jeg er på tv igen. Intetime, denim klædt, sæt i livet uden noget egentlig talent. Næste hold en pitch eller pisse skænger stemmen, der mest lyder som om du har fået pikken i klemmen. Mine skills er som sendt fra himlen imens. Dine er som sendt fra 1991. Men det her bliver for nemt, og jeg fatter simpelthen ikke, hvad jeres PR tænkt, da I lod dig slippe igennem. Ja, du har muligvis mere fame, men her er dit succes ikke et kriterie. Her handler det om, hvor godt du kan spytte og levere det. Seriøst, det her er ikke det, jeg er lyde irriterende, så kan det for helvede ikke bare knytte, så vi andre kan lide vores ferie. Velkommen til Rapsam Arenaen, Michael. Nu er det virkelig vigtigt, at du lytter. Jeg sværger at køre det samme meningsløse. Here we go again. Fiktiv mønster af på mig som den forbandede lille lesbende fnat ned til Pille Ego og begynder at udstille min familie. Lokaliserer jeg din søster. Helt seriøst, jeg sparker døren til hendes lejlighed i stykker. Hiver svinet fremover og pisser hendes IKEA-møbler. Mens min svedige borgs, de dingler og gynger. Frit fra side til side, jo, det så englene synger. Når jeg kysser finken med min halvreagerede penis og spytter på hendes bryster til sminken løber som... Det var det, kvinden flygter. Inden jeg løfter hende op i håret og placerer mine knytter i sylten på hende som Søren Pilmark i blinkende løfter. Og det er først, når jeg kommer hjem og får smækket mine beskidte fødder op på sofabordet, jeg kommer i tanke om, at jeg lige har begået en mega brøler. Pis, jeg skulle have haft ribbet hendes føler. Pede køb, jeg det shit til, jeg stiller de her tøfler, og Michael Jøden har absolut ingenting at sige, der kan støde mig. Jeg vil sove simpelt, sæt mig ned i skovskider stilling og læg pølser på dine indre følelser. Alle dine 3 runder og de vinkler, du benytter. Og når jeg har givet dig denne her verbale omgang bryl, kan din Facebook ud og købe en skive, det alle andres skyld. På CD, download og vinyl, for den sælger ikke. Så køb lortet. Tid, hvad er der måske? Jo, den dag, jeg gider gå ud og se på Pede, der sidder og lægger pølser, er det samme dag, som en voksen mand til mig er begyndt at være bange for spøgelser. Jeg vil bare sige, hvorfor ligner din hud i ansigtet en fucking brunsviger? Og med alle de folk, der står og kigger, så burde du tørre det her skum ud af dine mundviger. Lad mig lige præsentere mig selv. Jo, mit navn, det er Michael. Mange kalder mig Jøden. Det er min første rigtige battle, siden Preacher Man død. Men jo, Pede han var sur, da jeg dømte i København, og det er derfor jeg er tilbage, og jeg har motherfucking savnet det. Så jo, tak for at være en rigtig dårlig taberkæde. Jeg gav dig konstruktiv kritik, du følte du blev sabelklædet. Jeg var ikke stiv, jeg var begejstret. Unge Ekko var for cool der. Du var også god, men jeg havde regnet med et smule mere. Jo,
sine ekolinjer for mig, før vi skal blive dommer. Jeg var ikke imponeret. Det var først i sidste sommer. Da du bandede i december, var de stadigvæk ommer. Hvorfor havde du ikke dine sjove rekvisitter i dine lommer? Jo, Wikipedia siger, en vinkel er en geometrisk figur bestående af 2 halvlinjer. Der burde stå, en vinkel er Pilgrims fokus på ekoslæsten i alle linjer. Pilgrim, en gun, der jammer, og han kan strugglers for de danske håndbolddamer. Det er sjovt, for hans vej til finalen var som håndboldmændene. For psykologer må hans meltdown have virket spændende. Han gik fra pinlig sæk, selvoptaget, spillekick, og så fik han ondt i maven, lille Ulrik Vilbæk. Så real talk, alle var på teampæde, indtil han tabt. Og nu bor han i den virkelighed, han selv har skabt. Så i takt med, at alle synes pæde var god, det er tydeligt for de fleste, du er nede til solen. Det er sjovt, du rapper så surt, når du presser citronen, kniver det med at øve sig. 10 sekunder. Og nu, og til at starte med, så vil pæde ikke have dommer på det her. Du minder mig om, hvor små vi er. For efter finalen, der var du pænt bitter. Det er ikke mig, der er pædagog, men han skulle have en fucking babysitter. Han var sådan, jo igen, hvis du var en homie, havde du ladet mig vinde. Roskilde, det er det vigtigt. Vi slår ikke på piger. Men hende, jo, han gik fra herrespændt, nummer 1 contender i december, den danske bender, til selvhenter. Homie, du fucker mere op end Bender. Ja, du har talegaver, men ikke de andre talenter. Og nu tænker jeg sikkert, hvorfor står jøden og forklarer det her lige nu? Fordi lige siden sidste jul har jeres magre finale kun fået 10.000 views. Kan du høre, hvor lidt det er? 10.000 views! Det er ikke en skid, og det er din skyld! Han kaldte jeres brække finale for kampen om titlen. Really? Han burde have kaldt den for 2 guys, 1 cup. Med søverne, Lille Peter Æderkop og Læderkop. No! Jeg kunne uploade et gammelt graviditetsbillede af en eller andens mor med en bajer, og stadigvæk for 20.000 likes. Det her, det bliver en jordskredssejr. Altså, jeg regner der med modstand, men det her bliver som en gås imod vand, som Eminem imod Stan, og for den her gamle dreng, han er fan ikke farlig. Jo, hvem fucker Pilgrim, mit navn er Dynamit Hej. Værsgo. Jo. Pilgrim. Jo, det føles. Fucking shit, baby. Jeg er homies, man. Jo, så er der battle. Er I klar? Jo, det føles pissegodt at være tilbage i ringen. Pilgrim, jeg vil ikke stoppe det ved at være en grim vane. Og ja, selvom jeg er fedt godt, fuck er jeg stadig være en deltager i Rap Slam. Helt op, som var det skrevet ind i min overordnede læreplan. Wow. Det var bare en bibold, fuck det. Wow, så står jeg her, næsten i øjenhøjde, med ham, de kalder for jøde. Ikke fordi han er jøde, men fordi han plejede hårdt jointsene. Sand historie, samtlige af de folk, du har røget med, ved det altid ender med at blive en kort fornøjelse. Forestil jer Michael kom fløjtende, ud af den blå luft. Lige pludselig der meget pludselig i det sekund, man står og skal til at rulle noget chums. Ja, jeg beklager, jeg sådan snuser rundt. Hvad er det, vi er ude i, kun af skunk? Ja, jeg har sikkert en fin billedsag. Hvad, nu er det slet ikke for at smage, men er det en pind, man må smage? Kom om, så giver jeg en lidt senere i dag. Men ligesom snart han får den, stikker han af sted i horisonten uden at se sig tilbage. Så skal I ryge joint med jøden, så sørger jeg altid for at have noget tjal i reserve. For manden overgår jeres shit, som om han slet ikke havde andet at lave. Og når han er færdig med at ryge sig selv, han kan fordav, og man pænt spørger, om han gider at betale en skæv, går der lige lidt, og så er han pist væk over alle bjerge. God stil, mine kvinder! God stil, Scholler, please! Man burde komme rottegift i din morgenstrid for at sige sådan noget, please! Og jeg er ikke voldelig, men hvis du begår en kæmpe fejl og forsøger at stjæle dit grej, kriterier med et Glasgow Kisser og Chelsea Smile. Jeg takkede først pænt nej, og det er en sand historie. Men Michael her kunne ikke lade være at plage. Jeg hørte alt fra, vil du ikke nok? Det vil virkelig redde min dag. Det er det ikke også den drømmeballe, du gerne vil have? Selv stemmen på Watts ringede og sagde, køb den her skal du altså tage. Så da jeg skrev til jøden, hvorfor han egentlig ville battle, ved I hvad han skrev tilbage?
Jeg er kæmpe fan af Rapslam og vil egentlig bare prøve at få med i det af. Michael Jøen, man. Hop dog op og skid i søen, man. Som om du ikke kunne gøre det her for at piske floden, man. Og det faktum, du får udbetalt 10.000 kontant, bekræfter kun Roskilde Musikudvalgs uduelige sans for booking af bands. Jo, for Jakob Poppenhal, Europal, Møjgotjal og stadig klaster. Så bolden søger godt efter, når den rigtige champion taler. Og Street Mass slapper denne fladpandede wanker tilbage til fastlandet og sørger for, at han aldrig mere kan kalde sig rapper. For sandheden er jeg kun så jeg, så jeg kunne se dig i dit grimme ansigt, når du taber. Og lige så snart jeg er færdig her, går jeg om backstage og drikker. Mens du ender jo i samme riddertæppe med tungpullet fast om dine mander, og må bruge de 10 kilo, du tjener i dag på bandage og plaster. Tid er nu lang, Roskilde. Værsgo. Må jeg gå i gang? Ja. Hey. Jeg skal lige tage den i YouTube. Jo, et Rapslam debutant på 38, det er nok bare en lille fløjt med. Jeg har det med at skrive sig selv. Jeg er som Steve Carell i 40 Year Old Virgin. Kan du huske den? Fucking bong, selvfølgelig gør ikke det. Okay, i første runde, der var jeg mega pikke nervøs. Ligesom første gang han gav pick til sin turns. Men det her runde 2, hvor du slipper, ikke hvor du slipper pick, hvor vi slipper klippene løs. For jo, hvad er en gøb, jeg ikke kan plukke? Det er som at hedde pille pick, hvis man ikke kan knæppe. Så kan du gætte, hvad denne lyde tænker på. Gøbben lyder bedst med en lyddæmmer på. Du har personlighed som en dementor, der stemmer venstre. Og din stil er så, at du hader mennesker. Wow, du er så fucking whack. Et af dine søgeord på YouTube er swag. Du har sovepose med, men du ender i en bodybag. For jo, Pille og hele Ekohav sover i et firmandstelt. Eller som jeg kalder det, firmandsteltet. I morgen, der står jeg tidligt op. Jeg har et job på Nibe. I står op til fælles morgenkok og Pibe. I sender Pive til højre, gokker til venstre, Echo out, rigtige venner. Men jo, jeg har aldrig hørt nogen sige, at de lige skulle løbe ned og købe hedekøb. Til gengæld har jeg hørt alle dine tidligere modstandere nævne, at din kæreste er typen, der boller udenom. Jeg synes mere sagen er, at din homie Rasmus er så veganer, han ikke kun nemlig at fortælle dig, at du er hudorm. Men bare rolig. Den dag, du hører mig snakke om Nana, er den samme Rasmus modsat, eller Janger, er panda. For jo, hvad fuck har hun med noget at gøre? Jeg synes bare, det er godt, at I ikke nåede at få børn. For jo, han er pædagog, men han giver børn i depression. Så han mister jobbet, ligesom Anne Mette Fogh. Lave linjer om små kids i kalotter. Seriøst, hvis jeg havde et barn, ville jeg hellere lade det blive passet af cutter. Eller om blotter. For hunde kaldte dig børnepiller, og du er der ikke mere. Går du på jødelinjen, ikke hvad skulle skifte flere? Og du sagde, jo, jeg omsker en lille tissemand, så du får en tissekone. Børnehaven ned og overhøre ham, og en sov i detentionen. Jo, jeg kommer fra job på TV2, har været på tur med TV2 bandet. Du kommer fra job i en børnehave, og har været på tur, eller på udflugt med børnehaven. Jo, alt det jeg siger passer. Han var lige ved at blive op backstage, som hjertet hos Dirk Passer. I står der og finder med det hele der. Du vil gerne til at sige time. Men hvis der er nogen jøder til stede, og det kan jeg se, der er, hjælp mig med at sige L'chaim! Og time. Good. Sidste runde, værsgo. Der er noget, jeg står over den her. Det er en lang runde. Der er ingen tid på den her. Fuck. Jeg er klar over, at lederen er at skrive det værste, der kan skrive den her. Det er fandme hans musik. Er der nogen af jer, der nogensinde hørt bare et godt track, hvor jeg har sagt med jøden, hvor jeg har sagt, fuck, det er brugt det der. Okay, jeg har ikke særlig mange. Okay, klar. Okay, kan I høre, hvordan man mister en dommestemme? Okay. Det tætteste, du kommer på hver rock and roll, er det motorvejstoilet, hvor du blev undfanget på gennem et glory hole. Kommer lidt til rap, havde jeg alt det der som Ugly Kid Joe. Du burde danne en klub med PTA for folk, der ikke kan flow. Hey, forresten Peter, jeg holder med lov. Jo, Michael, kan du huske det her? Det er en dansk rap 1997. Jeg kan så ikke din mor med måtten valgkagen bare at sige, at man skal være 38 og lyde som et barn på 10, der bare ikke vil klappe i. Hvis din rapkarriere kunne snakke, vil den skrige, Michael, jeg er snart forbi! Du er den
rockstar eller bowler, du fucking parodi. Og jeg har svært ved at tro, at Rap Slam har brug for denne musikalske klon af Andreas Bo i en 3 gange så whack version. Jeg indrømmer blank en gang var jeg fan. Men lige siden du gik hen og blev en omvandrende reklame på TV2 Zuluer, hoppet på Carstens gren, har du rent ud sagt, du rent maraton om dagen. Og det er langt fra top med kransekagen. Bare vent til jeg synker så lavt, jeg begynder at droppe bar som hans dame. Men fuck it. Nu må jeg have bragt på banen. Må du undskylde, jeg spørger. Men er det rigtigt, hun er skamlæber på størrelse med en elefantunges øre? Det ved jeg ikke, jeg er single. To store, udstrakte, tusegamle, superklamme, ildelugtende og tørre, ultra slappe guldlapper, der næsten og helt ned til gulvet og gør, at det her fuldstændig fjappen føles som at hamre løs på en åben dør. Er det rigtigt? Nej, jeg er single. Jeg troede ellers kun, det var noget, jeg havde hørt. Nå, tilbage til facit. Jeg kan huske dengang, du boede sammen med Kong Vinter og indimellem lavede lidt musik. Til den dag, du valgte at dit som supporting for Bangers bevidst om, at LOC og ham, de stadig havde beef, men du var kold, gav Henning fingeren og sagde, hey, yo man, vi ses. For nu rullede du med Liam Johnson og Uso og gav din karriere klik ved at vaske alt fra WC til deres beskidte tallerkener og bestik, efter de havde spist. Dagene gik, og som betaling fik du indimellem lov til lige at rappe lidt. Men da de hver især blev hit, smed de dig på gaden med et. Dit næste stop blev Timberlock, og der fortsatte dit trip. Til du hukkede op med hæftig udelukkende for en masse af en splits. Og nu er du dæk mig også begyndt at mishandle DJ Static Beats. Det er fandme for trist. Især når du til dags dato ikke har lavet et godt track, der var dit. Okay, så der er et par enkelte gode numre, men lige kan ikke gå takke være din beats. Hvad jeg så gerne vil sige, at du bogstaveligt talt har været på alles pik. Du er, hvad Ole Omkvæd vil kalde for en gangster bitch. Så sig gangster bitch! Og sig gangster! Fuck det! Så tag de bowler hele dagen, Johnson Aarhus City Slang, og stop det skråtter på dig selv med en håndfuld glødecreme. Dit største hit er en skide xylofon mobilreklame, hvor du ligner en mongoler på at lyde som Beanman. Michael, for fan, du sutter på en mic, og jeg beklager, at jeg skulle sige det, men ups, det er live. Du kan ikke lave det her om, og jeg vil hellere sulte strejk flere uger i træk, end at blive taget så meget ud som dig. Der er ingen smutvej. Du vil ikke kunne slå mig, om så jeg var på den mest skumle narkomanakor, jeg kun kunne tegne på. Hvis du tror det, må du være blødere i bolden end tog for Mario. Snot dumme retardo, jeg har bunker med ammo i form af punchlines, der rammer som en nunchako. Lavet med et stykke pigtråd forbundet mellem 2 træsko. Og for folk til at gå mere nuts end Monte Carlo på Barrasso, hvis han får en alt for lungen latte macchiato. Så fuck tilbage til din lejrklapstol, og til jer, der holder med tumpen. Nu ved jeg ikke, hvilket drugs I er på, men jeg forstår ikke joken. For Michael, du har aldrig nogensinde droppet bomben, så måske du bare skulle kvitte rap, komme en gagball i munden og få dig en hobby som klumpen. Jeg ved, hvad du tænker, og ja, nu skal jeg nok slå op med runden, så du langt om længe kan komme ud og ryge den nøgle, du har proppet op i lunken. Wow! Ja, vi har som sagt al den tid imellem, så ja, så. Lad os starte fra igen. Hede, jeg mener stadigvæk, din hud i ansigtet ligner en brunsviger. Snakker om jøder. Hvorfor fuck prøver du at lege religionskriger? Du, det her, det er ikke PET og Mossad. Ja, det er mig mod Peter Gøb og hans ring fra Rasmus Modstand. Men jo, de ting, der siger om en jøde, det så ikke mig. Jeg håber bare, der bor en fyr fra Israel ved siden af din lejr. Når du sidder ved bål i aftener, cypher, hejler, snakker med dine venner om, hvor tæt du var på sejren. I ved, Peter Gøbbels leger gruppingfyrer. Freestyle, beatbox und fællesryger. Hede, han starter. Jo, du er dårlig narcissist. Ordentlig racist. Du hejler forkert. Det er all in the wrist. Og han wagger Trudy overtager. Jo, når Echo lavede S-linjer, var det fordi han havde en bygningsfejl. Når du laver SS-linjer, er det totalt hyggehejl. Og det værste er,
så laver hans nabo en scene fra en Glorious Bastards. I ved, rolig og fattet, sigter med battet, Gømmen siger swag, stik kæft, Gømmen bliver splattet, jeg er ikke pjattet med vold, men du er så forudvendt fattet, og nu ved I hvorfor, hvis campingpladsen er smattet. Tjek det her ud. Du skal ikke... Ja, det var mega seriøst, du skal da ikke gispisse af din wagon der. Prøv at tjek det her. Alle ved, at han er den mest neder blandt alle pæder. Jeg mener, i Danmark findes der vel 20 MC's, der hedder det samme som det der. Nemlig PB, PTA. De slår der alle med flere alfabeter. Og når man står i de andres skygge, kan det være svært at se dig, så lad mig analysere dig. Ensom, fra du var et blæbarn, dør alene, uden moneter. Er du kristen? Er du kristen? Ja, jeg tror ikke på det. Godt. Fordi så vil jeg sige, the end. Hvis du havde været kristen, så var du kommet op til Perleporten, hvor du har stået foran den første af alle af disciplene. Selveste Sankt Peter. Hvor kunne du ende? Turen til helvede. Pænt mange meter. Her tænker han, fuck, hvad står jøden og snakker om? Jeg sagde i går, jeg kom med verdens længste sit-up. Der er en morale, bare roligt. For det er da ironisk, at en etnisk dansker kan blive afvist i døren ved Perleporten. Men så kan du lære, at man ikke skal være en lort. Og det er lige det, du er. Du er en fucking kyllingelort. For du turde ikke at battle love og prøvede på at kamuflere det. Så har han været specifikt om en, der ikke battler. Nej, hvor flatterende. Lucian fra Rapsland, han skrev og spurgte, om jeg turde battle Gøbben. Han vidste godt, at jeg ville sige nej, men han skulle lige prøve lykken. Han sagde, Pede regnede med et afslag. Sagde, jeg sikkert havde for travlt. Men at jeg ville blive begravet. Men får din fede røg ud af saunaen. For at tage Lucian sagde, nej, men jeg tror slet ikke, han er sådan en fitnessnør. Men jeg kan love it, Lux can't gonna get this work. Pede, du ligner en pomfritmøre. Og tjek det her ud. Så kom Pede med alle deres små nye regler og fiksfakserier. Ændre spillet lidt ligesom piksaks og papir. Pede turde for eksempel ikke slå foran en jury af sine ligemænd. Du Don Quixote, der jæger vindmøller. Sig goddag til min lille ven. Den ene hedder Vestas, og den anden hedder Siemens. Okay, fuck jer. Jeg laver rigtig god freestyle. Hej på en vindmølle, og I fatter det ikke engang. Perler på stil. Stop roligt. Lad os komme tilbage til Gyldens Specerier. Lad os komme tilbage til Gyldens Specerier. For første gang sådan. Lyden! Jeg udfordrer dig til bars og disserier. Jeg er klar. Så sagde han fra. Hvad fuck er det for noget narfisseri? Jo, jeg havde ingen betingelser, så længe de havde pengene klar. Og så turde du alligevel ikke. Du, der er ingen, der skal i seng med dig. Er det fordi, du ikke fik løn? Homie, det er fucking weak. Hvis du fik penge med det, blive modregnet i dine ydelser fra det offentlige. Så han fik en smule armbånd til sig selv og sine drenge. Nogen skulle give ham vin, og nogen skulle give ham penge. Men hans eget armbånd, total VIP og mediebyen. Så det blev man lige set på Instagram. Mig og Simon Kvam, set i mediebyen. Men du, det er ikke fordi mit liv bare baglæder mig sådan. Men lad mig fortælle dig. Mediebyen, den er hårdt ramt af dagpengereformen. Så hvad vil du overhovedet derude i den 17. skude? Vil du stå og rynke på næsen af alle de totalt fede? Eller endnu mere, stå herude, vise sit armbånd og sige, Pede ikke længere hænger ude bagved. Nej, han vil sige ja til hver tv-crew og interview, han får derude. Det gør jeg også, men så skal du ikke kalde mig en medieluder. For lad mig se. Det hele starter med, han har fået en rim. I går sagde han, og jeg håber ikke, det er pikken, men det er ikke snakker om. I går sagde han, at jeg måtte se, du sagde, du må se min, hvis jeg må se din fucking fejltrin. Plus, du er så glad for kokain. Ja, du er. Og hænger på, at jeg tager hash og antihistamin. Du klemmer bars mod homme, hvor du er en fucking appelsin. Jeg laver flips som en delfin. Alle dine flips har været til grin. Og Echo Out er de egentlig ikke et anarkistisk team. Men de vil Roskilde for at spille violin for industrien. Dit fucking hyggersvin! Roskilde! Lav nu fucking lav på den her mad her! Jesus fucking Christ! Jeg kan sagt lige den ene!
for 2 engelske battles. Vi har fundet en vinder med dommerstemmerne 3-0. Lav en alarm for! Jeg vil gerne sige tusind tak først og fremmest til Per. Jeg mener seriøst stadigvæk, han er top 5 over de bedste rap-slammer. Tusind fucking tak til Rap Slam for at lade mig være med. Alle jer, som der opfører jer ordentligt. I det bedste publikum, man kan forestille sig. For at købe nogle festival. Ikke med noget af det shit. Ja. Og hvis du så engang vinder titlen, så får du lov at snakke endnu længere. Er det godt? Vender du tilbage en gang, eller? Spørg om jeg vender tilbage. Jeg kan komme til 10.000 hver gang. Tak skal du have. Vi er tilbage i morgen kl. 3:30, hvor vi har spillet Sage på mod Mark Chris fra England, og vi har en svensker, der skal møde Parko Man. Hey, hvis I vil med Rap Slam, så laver vi noget der for morgen her, og vi ses i morgen. Street 2013. Vi har med til at danse. Battle Dance Workshop. Alt muligt fucking vildt lige hernede. Derfor skal jeg bede om at bryde fripanten lige hernede for en scene, så vi kan få sat et tæppe op. Og så er der dans lige om lidt. De der tager på plan.